Du kan nu bruge Casale til at gemme dine favoritsteder, så du hele tiden kan vende tilbage til dem. Heroppe er der en lille favoritmenu, og jeg har allerede gemt nogle bed and breakfast og hoteller. Hvis du for eksempel skal til København og kigger rundt på de forskellige steder og tænker, jamen det her, det kunne jeg godt tænke mig at kigge nærmere på senere, jamen så klikker jeg på det her lille ikon her, og så bliver den smidt ind her som favoritsted. Du kan også vælge her og kopiere linket ved at bruge Ctrl C her, så har du det i clipboardet, og du kan gå så over og paste det ind i et andet browserbillede og vende tilbage til det. Hvis du er oprettet som bruger og logget ind, jamen så bliver stederne her gemt centralt, så du kan finde tilbage til de her links fra en hvilken som helst PC, du logger dig ind på. Men hvis ikke du er oprettet som bruger, så bliver de bare gemt på den PC, som du er på.